puttet batterier i din sæbeboblemaskine? Nå? Ej, Malle, så prøv at lægge den på bordet og lave den. Hvor spændende. Det er første gang, vi prøver den her sæbeboblemaskine, jeg har købt til Malle. Så jeg er lidt spændt på, hvordan den er, for der skulle batterier i. Den er altså lidt svær med at få op. Skal jeg tage den op? Problemet var, at der skulle batterier i, og det vidste meget Malle ikke lige, da vi købte den, eller jeg købte den. Du må få fejrekasse, ikke for det her op. Det er ret svært at få op, der er det. Hvis på ikke håret kommer med ind, Sofia. Det er ligesom, der er lidt mere fart på den der. Jamen, jeg har lagt en ny ud i køkkenet, jeg lige havde åbnet. Nå, nu ser vi. Og så skal vi bage en æblekage i dag. Jeg har fundet det her blad. Bliver det ikke hyggeligt? Vi skal rigtig hygge os i dag. Jeg elsker weekend, og jeg elsker hygge. Og alle jer, der har set vores videoer, vil garanteret ikke tvivl om, at jeg er et hyggemenneske. Det er vi faktisk alle sammen. Ja, jeg tror, vi skal gøre sådan der. Ja, det er 2 sekunder. Skal vi gøre det den her vej? Jeg ved det ikke, Malle. Nej, du skal ikke køre den, skal jeg. Du skal lægge den ned i stille og roligt. Prøv at far, hvis jeg det. Sådan her. Stille og roligt lægger man. Nej. Og så. Åh! Oh my god! Ej, shit, det er store. Ej! Luk lige døren til stuen, Sofia. Ikke det ryger jeg sæbeboblen i stuen. Kan I ikke bare dele sådan den der? Vi skal bare lægge den ned. Og så gør det Malle ud af, ja. Ej, hvad er det store? Ej, hvor er det sjovt. Det er jo kæmpe. Så er der noget ved det. Det kan være, at Sofia ser lidt bedre, fordi der var mere strøm på, Malle. Malle er så lidt svær ved at give slip, men det er sjovt. Jeg er spændt på Sofias. Åh, den kunne noget med lidt mere power i. Ej, den står. Åh, de er store. Prøv, må jeg se, Sofia? Jeg gider ikke. Nej, det er fordi, der ikke er noget på, skal jeg? Du skal hælde noget på. Stille og roligt skal du lægge den ned i. Prøv at se. Og så gider den. Sofia, du kan da ikke skyde mig på mig. Du skal være sikker på, at der sidder noget på, skal jeg? Ej, hvor er det vildt. Det kan også være, at vi skal skifte batterier på Malles. Nej, der skal være noget. Ja, der skal være noget sæbe på. Jo, så virker den ikke. Skal lige holde den stille lidt dernede? Åh, en stor en. Se. Jeg vil gerne. Åh, Sofie. Ej, nu virker det. Nu ender det med farver. Ej, det gør den ikke, Malle. Han hjælper dig bare. Det var godt, jeg har sat lov på. Vil du ind og se for mig lidt igen? Nå. Åh, mega dunken. Ej, den er stor, Malle. Ej, det rammer mig. Ej, de er store, Malle. Åh, det er vildt. Det er sjovt. Det er sjovt, man skal lige lade den ligge lidt. Ja. Så kan det være, jeg skal have lidt mere i. Okay, jeg hælder lidt vand. Ja, jeg tror også. Det er en meget god idé. Der er. Hæld lidt mere, så er det nok meget bedre. Og det var nogen, vi købte i Netto. Men det er et stykke tid siden, hvis nogen af jer har lyst til at købe sådan nogen. Var det ikke i Netto, Sofia? Jeg tror, jeg gav 30 kroner for dem, men de er meget sjovt, så lad dem lige ligge lidt inde i skyet med dem. Så tror jeg, det virker godt. Og så op i luften. Opad, ikke nedad, men opad. Så vil det stå. Åh, hvor vildt. Åh, hvor er det den der? Hvor er det den der? Det er lidt sjovt, ikke? Opad, ja. Åh, hvor vildt. Hvor er hundene? Jeg spørger, hvad hundene vil sige. Carla kunne ikke lide mig. Kunne Carla ikke lide det? Nej, fordi jeg gav sådan her uden sæbebobler.
Stå op og se. Åh, den er stor. Ej, den sprang, ligesom jeg prøver at zoome ind på den, Malle. Jeg tror, jeg skal have noget. Tror jeg også. Og I må også godt bade lidt med bær kage, hvis I vil det. Det er dejligt vejr. Vi skal jo nyde det i sommer. Og I elsker jo også at bade. Åh, nu vil jeg gerne, Sofia. Wow. Åh, nu rører jeg den til vejret. Kan du se det? De springer bare også lidt hurtigt. Ja. Nogle gange virker det ikke så godt. Det man ikke gør så længe. Jo, Malles. Malle, det var vildt. Det var rigtig vildt, Malle. Jeg burde gøre det tæt på dig. Ja, men ikke helt ind i kameraet, for så bliver det fedtet. Nej, ikke helt ind i kameraet. Nej, tak. Op i luften. Heller op over mit hoved op i luften, så kan jeg bedre optage. Vi ikke gør det. Nå. Ej, nu gider den. Det er nogle små nogen. Mine fingre er fedtet. Okay. Det bliver fedtet og sådan noget. Jeg har også tabt noget på min fod. Det er ligesom sådan noget opvaskemiddel. Der er bare noget endnu mere i, der er bedre til at lave bobler end kun opvaskemiddel. Men hvis man skal ikke tømme det ud. Hvis man har en lille bitte smule, og den er tømt, så skal man bare putte vand i, og så kommer det samme. Ja, det er rigtigt. Nu håber jeg, det bliver godt. Ikke helt op i luften, Sofia. Ikke hen på mit kamera, skal jeg. Op i luften, Sofia. Amalie. Ej, jeg går op på mig. Øj, hvad er det vildt. Nu går den da helt amok. Hvad gjorde du, Malle? Lod du den ligge lidt? Ja, så jeg lader på det. Tror det er derfor? Op i luften, op i luften, op i luften, op i luften. Og op i luften, Sofia, det er bedre. Hvor er Mille henne? Det kan være, hun synes, det var sjovt. Carla, ja. Jeg kan kun se Carla. Ja. Hun er nok indenfor. Nå, op i luften, ikke på mig. Op i luften. Ja, åh. De er store, flotte, Malle. Nu har Malle virkelig fundet et godt tricks. Op i luften. Ja! Wow, nu er det store. Man skulle bare lige vende lidt. Åh, nu er det store, Malle. Wow! Nu er det store. Det kan jeg godt se. Jeg prøver at spænde. Ej, den går lige på ryggen, er det, Sofia? Du skal vende dig op, for Amalie ramte dig lige på ryggen. Åh, ja, der er små der. Ja, jeg ramte Sofia på ryggen. Ja, så du det, Malle. Det er så sjovt, du. Vi skal lige lade dem ligge lidt. Så op i luften, det er bedre. Ikke i øjnene. Det er godt svilig, hvis det kommer i øjnene. Ej, den er fin. Jeg fik den. Jo, jeg fik den. Kan I lige sige hej, hej? Fordi han er min mor. Ja. Her, tak skal du. Sofia, kan du også lige sige hej, hej? Ikke lige nu. Vi venter lige til Sofia kommer, så slutter vi videoen om lidt. Og så skal vi også ind og bage kage om lidt. Hej, jeg tager det sådan.